Nu er vi klar til at komme afsted på Amerika Expressen her. Vi skal altså ud og køre blandt dyrene. Så må vi altså se, om dyrene de har lyst til at være ude i varmen her i dag. Men før vi kommer ud til dyrene, så tager vi altså lige en rejse tilbage i tiden. Vi rejser altså sådan cirka 200 år tilbage i tiden. Tilbage dengang, hvor man i Europa lige havde fået bygget havde fået bygget den her jernbanebro, lokomotivet altså skulle køre på, og det var altså noget helt revolutionært. Fordi lige pludselig, der kunne man altså transportere sig fra nord til syd, eller fra øst til vest, i løbet af bare få dage, og før der har det altså taget uger eller måneder. Men det var altså også omkring den her tid, at man fandt Amerika. Og så skulle det her damplokomotiv selvfølgelig også til Amerika. Men der var jo altså ikke så mange mennesker over på det her tidspunkt. Og dem der var, de vidste altså ikke, hvordan man byggede den her jernbane. Så mange af dem, som havde bygget den i Europa, de tog altså over til Amerika, fik tilbud og tog altså hele familien med derover og startede altså på ny. Så startede de også deres nye liv deroppe, hvor de altså skulle bygge den her jernbane. Jernbanen her, den skulle altså bygges hen over den amerikanske prærien, og ude på prærien, der bor der altså et meget stort dyr. Det er altså det første dyr, som vi starter med at komme ud til her. Det er nemlig de amerikanske bisonokser. De er på højre side her ude, så kan I altså lige få kigget derovre. Men bisonokserne her, de er jo altså nogle helt vildt store dyr. En stor fuldvoksen han kan altså komme op og veje omkring en ton, altså 1000 kilo. Det er altså et rigtig stort dyr. Vi har en ung han til at gå herinde, og han er altså ikke den største endnu, fordi vi har altså lige nogle hunder, der er lidt større. Fordi han altså er så ung, når man er, så mangler altså lige at vokse lidt endnu. Men det er altså heller ikke ham, der er far til de her kalve, som er han. Det er altså vores gamle han, som vi har lidt flere gener, der går igen herude. Men der bor altså omkring 60 millioner bisonokser ude på prærien. Det er altså rigtig, rigtig mange. De fylder jo altså også en del, og er altså faktisk også nogle ret stedige dyr, sådan nogle bisoner her. Så i de her tilfælde, de havde lidt problemer med, at det var lidt svært for dem at komme til at bygge jernbanen. Men de gik sådan lidt i tænkeboks. Og imens de gik i tænkeboksen, så var der jo altså også nogle indianere, altså de indfødte. Og indianerne her, de levede til gengæld i rigtig god harmoni sammen med bisonokserne her. De skød sådan cirka en bisonoks om ugen, og så begyndte de altså at skille den ad fra hinanden. For der er altså meget andet end bare kød på sådan et dyr her. Der er jo altså også sådan noget som indvoldene. Der brugte de altså mavesækken til at lave drikkedunke af. Sådan noget som knogler brugte de til at lave redskaber ud af. Pilespidser, sådan lidt forskelligt. Sener kunne de bruge til at lave snore ud af. Og skind kunne de altså bruge til at lave tøj ud af. Og så lige nogle af deres tibier for at holde dem tørre der. De var altså rigtig gode til at udnytte det dyr. De kunne få over 20 forskellige ting. Altså vi sådan her. Men de var altså også lidt trætte af, at der kom alle de her tilfælder til to deres områder. Det synes de ikke var særlig fedt. Så de prøvede altså også at lave oprør. Men de havde altså ikke nogen særlig avanceret på. Det havde de her tilfælder til gengæld. Det kom de i tanke om. Så begyndte de altså at skyde de her bisonokser. Og de skød altså så mange bisonokser, at i løbet af et århundrede, der gik bestanden altså fra de her 60 millioner ned til omkring 1000. Det er jo altså ikke særlig mange, der er tilbage som. Så begyndte man altså at lave en hel masse avlsarbejde på de her bisonokser. Og i dag der er bestanden op omkring de 30-40.000. Rigtig mange af dem her, de bor i Yellowstone Nationalpark. Så hvis man skal til Amerika for at se de her bisoner, så er det højst sandsynligt der, man skal tage hen for at være heldig at se dem. Men grund til, at der ikke
så mange flere end det, selvom vi har arbejdet så meget med avlsarbejde på. Det er altså fordi, at vi jo har bygget alle de her veje og byer, som tager rigtig meget plads. Hvis man lige kigger godt efter på venstre side, så kan man altså lige få spottet vores en elg, vi er altså til at gå herude. Elgen herovre, det er altså en hen, som altså er avl fra vores egen flok. Han går altså herude, fordi når elgen når en vis alder, så kan de altså ikke blive med at være derhen. Så begynder de altså bare at parre deres mor, og det går altså heller ikke. Nu får vi en avl. Det kan vi ikke have. Men han går altså rigtig godt herude. Han elsker det her moseområde, som er herude. De har nogle lange, tynde ben, som er altså rigtig gode til at gå i det her moseområde. Så kan de komme ud og spise alle de planter, som er derude. Men nu vil jeg altså lige stille på vej ind til vores amerikanske sortbjørne. Sortbjørnene her, de kan altså både klatre i træerne, når de er unger og voksne. Så derfor skal I altså også lige kigge lidt op i træerne, for I kan altså være heldige og spotte nogen deroppe. Og det kan både være unger, men det kan altså også være voksne. Vi har altså fået 3 unger her i år. Og ungerne er vist hernede på venstre side, så hold rigtig godt øje dernede. Men de her sortbjørne, de er rent faktisk den bjørneart, der varierer mest i farve. Måske man kan komme til at se det her lidt, men de er altså både sorte, som deres navn siger. De kan godt være brune i det. Så kan de faktisk over at være ret hvide i det. Og de her hvide sortbjørn, de bliver altså kaldt for soul bears, eller på dansk, sjælebjørne. Det er også fordi, at indianerne, de troede, at hvis man havde levet et godt og fuldendt liv, så blev man altså genfødt som sådan en sjælebjørn her. Men de har altså hovedet ned i nogle tønder og er i gang med at prøve at få lidt mad dernede fra. Grunden til, at vi har de her tønder herinde, det er altså fordi, vi har haft et rigtig stort vågeproblem. Mågerne har spist størstedelen af bjørnenes mad. Og det er ikke særlig fedt, for det er ikke meningen at få mågerne. Så til gengæld søger mågerne altså deres mad ved deres øjne, hvor bjørnene bruger deres næse. På den måde, så kan de altså bjørnene få deres mad i fred. Sådan der, se nu, så sidder der et af de der. Nu ser jeg over i mig, ja. Ja. Så er der helt vildt mange af. Men de her sortbjørn, de lever altså helt ved fra Mexico og omkring Canada. Det er altså et rigtig bredt område, og rigtig forskelligt varme, og hvor koldt det bliver om vinteren og alt sådan noget, og mad. Så derfor er de altså også steder, der hedder omnivore, altså alt æder. De spiser altså både grønt og kød. Men cirka 80% af deres kost, den består altså af grønt og så 20% kød. Så her der er det altså også nogle gange, vi lige hænger et hestehoved op, eller hvad det nu skulle være, vi lige har. Så de altså kan få lidt kød på den måde. Og så er der altså også i deres mad. Nogle gange får de fisk, og lidt af det. Kan du se den? Jo, så gør den lige ved siden af. Jeg har altså et dejligt tæt på her. Jeg tror måske, de har fået lidt mad her tidligere i dag, så de er så aktive, så gør det. Det er altså ret lækkert. Det er bare vildt lækkert. Så kunne du gøre sådan der, vi har på den. Se lige her. Men siden de også lever så forskellige steder, så er det altså også meget forskelligt, hvor de lever til, om de altså går i vinterhi. Vinterhi, altså hvor de graver deres egen hule. Så ligger de så ned i den løbet af efteråret. Og så sænker de simpelthen hele deres system til at gå i dvale, hvor de altså kun trækker vejret omkring 6-8 gange i minuttet. Og det samme med deres hjerteslag, hvor så også de her 6-8 gange i minuttet. Det er altså ret vildt.
altså godt ligge i 5-6 måneder. Hvis så kommer ud af det her vinter, så har de altså tabt op omkring 50% af deres kropsvægt. Det er altså rigtig, rigtig meget. De er meget tynde bjørn, der kommer ud i løbet af foråret. Og så skal de altså lige have taget alle de her kilo på igen. Indtil at de altså skal gå i vinterferien igen. Måske I har fået øje på her på højre side, at vi har en bisontyr til at ligge op på en af bakketopperne derovre. Vi har 2 bisontyre til at gå rundt herinde. De her 2 tyre, de er altså herinde, fordi de er avlet ind fra vores bisoner. Så det er det samme med elgene. Der har vi jo også en elg til at gå der ved bison. Men de er altså praktisk eksemplarer på, hvor store sådan nogle biserne her kan blive. Det er også lidt derfor, de er herinde. Der er mange i dag. Men nu er vi altså lige så stille på vej ind til vores arktiske ulve. De arktiske ulve, de plejer altså at være meget dovne på den her tid. Der er rigtig, rigtig varmt for dem. Det er altså ikke det, de synes er særlig fedt. Så måske er vi heldige at se lidt i skyggen og slappe godt af. Men nu må vi prøve at se. Det er altid forskelligt fra natur til natur om hvordan det er herinde. De arktiske ulve, de bor altså steder, hvor det bliver ned til omkring en minus 45 grader. Det er altså rigtig, rigtig koldt. Derfor der har de en virkelig tyk pels. Den her tykke pels består af 2 dele. Den består altså af en underuld. Underuld det er lidt ligesom når vi tager uldundertøj på, for at holde os varme i løbet af vinteren. Og så er der det øverste lag. Det er lidt ligesom vinterfrakken eller regnjakken, skæljakken, vindjakken, hvad man vil kalde det. Så man så tager vind og vejr, og altså holder alt det våde ude fra underulden. Hvis underulden bliver våd, så bliver de kolde. Og så kan de altså risikere at dø af det, når de bor et sted, som de jo altså gør. Vi har en flok herinde, der består af 6 individer. Det er vores elefant, han og hun. Det er dem, der får valpe. Og så er det altså deres 4 store unger. En enkelt fra sidste år og 3 fra forrige år. Og man kan altså stadigvæk godt se forskel på. Det er altså fordi, at de er stadigvæk store valpe. Så har de altså lidt mere grå og tyske i deres pels og sådan noget. De har altså ikke fået den her store, flotte pels endnu. Det er altså først noget, de får lidt senere, når de er blevet fuldvoksne. Grunden til, at de har den her lidt grå nuance i deres pels, det er faktisk noget, de har, for de er helt små. Når de bliver født, så er de altså grå. Og det er altså fordi, når de er nede i deres hule, så er det altså en meget nemmere måde at kamuflere sig på, når det er, man har næsten samme farve som jorden har. Den her gråbrun farve. Og det går der altså nogle år før de mister. Deres hule, den er altså over på venstre side under træerne, derovre på den side af søen. Så det er altså derovre, man skal være heldig og prøve at se, om man kan få øje på et lille hvid plet, der ligger derovre. Jeg kan ikke se noget. Måske kan vi se det lige nu. Jeg skal nok lige lidt længere frem. Er det ikke dejligt nok? Nej, jeg ligger derovre. Grunden til, at vi har den her store sø ude i anlægget, det er altså for, at ulven de skal bevæge sig hele vejen rundt om søen, før de kommer til den anden side. Det vil altså typisk være på den side, vi har været på, at vi vil lægge deres mad ud. Det kunne man måske også se på nogle af de knogler og knavler, der lå lidt tilbage ud på højre og venstre side til, hvis man var heldig at spotte dem. Men de har stadig fået deres mad, og så har de jo altså hulen der på den anden side. Det er altså en hule, de selv har gravet. Det vil altså sige, at vi har ikke noget kamera nede. Det har vi altså heller ikke ude ved bjørnene. Og det er fordi, så snart vi går ned i det, så får de jo altså menneskelugt, og så gider de det altså ikke. Så nemt og simpelt er det altså. Men det ligner lidt, at ulvene de tager en afslappende
gider at være nogen steder end nede i deres hule og slappe af. Det er jo dejligt koldt ned. Jo, tror jeg ikke det? Jo, så vil gerne være dernede. Det er varmt. Der er ikke så meget vind i dag. Det er 30 grader. Men nu er vi altså kommet ud af ulveanlægget, når vi kommer på den anden side af Sheltersen her på højre side, så skal jeg altså kigge på det lille hus, der er derovre. Fordi inde i det her hus, der har vi altså vores prærieugler. Lige nu, der har vi 7 prærieugler derinde. Det er rigtig mange. Men det er altså vores han og vores hund. Og så har de altså fået 5 unger. Så det er altså dem, som stadigvæk går sammen derinde. Prærieulerne er nemlig lidt specielle. Som deres navn siger, så bor de altså ude på prærien. Men ude på prærien, der er der altså ikke særlig mange træer. Så i stedet for, der bor de altså nede i nogle huler. De her huler, de er altså gravet af det dyr, der hedder en præriehund. Præriehunde, det er sådan nogle små gnaver, som render rundt ude på prærien. Måske man jo heldig at se ude ved vores bisoner eller bjørne, der går nemlig rundt derude. Men de graver en hel masse gange under jorden. Og nogle gange der forlader de altså de her gange. Så kan præriehunde altså tage over. Så ligger den altså hernede for at lave til rede og få lagt på sin æg. Hvis der så skulle komme nogle rovdyr forbi, så har hunden altså udviklet sig til, at hun kan lave en raskelyd. Lidt ligesom en klapperslange kan. Dyrene ude på prærien, de ved godt, at klapperslangen, dem holder man så langt væk fra. De har ikke lyst til at dø. Det er fair nok. Så derfor der holder de altså lige lidt god afstand dertil. Lige om lidt, så skal I altså begynde at kigge på jeres højre side. Der kan I altså være heldige at spotte vores rosa pelikaner. Pelikanerne her, hvis man får øje på dem, så kan man godt lidt forstå deres navn. De har altså den her lidt rosa farve til sig. Ligesom andre pelikaner, jamen, så har de altså det her hår. Øverste del af næbbet og en nederste del. Det er altså fordi, når de selv skal have ud og fange fisk, så tager de altså ståler noget vand op, og de håber på, at der er en fisk i.